Hej historienørder. Vidste I, at Danmark i 1917 solgte 3 karibiske øer til USA for $25 millioner? Men her kommer det vilde. Folkene, der boede der. De blev ikke spurgt. Lad os spole tiden lidt tilbage. Danmark koloniserede St. Thomas, St. Jan og St. Croix i 1600-tallet. Disse øer, kendt som Dansk Vestindien, var hjemsted for enorme sukkerplantager, der blev drevet på ryggen af over 100.000 afrikanske slaver. I slutningen af 1800-tallet blev slaveriet afskaffet, men øerne forblev fattige og under dansk styre. Så hvorfor sælge dem? Jo, det er de tidlige 1900-tal, og USA er bekymret for, at Tyskland vil invadere Karibien, især med Panama-kanalen i nærheden. Danmark var imidlertid ikke så begejstret for det der koloniting længere. Øerne var ikke rentable, og de lokale, for det meste sorte, havde ikke meget at skulle have sagt i deres eget styre. Så i 1916 blev Danmark enig med USA om at sælge, og i 1917 overtog USA øerne. Men hvad syntes de lokale? Befolkningen på øerne blev ikke spurgt. De havde ingen stemme i denne handel. Da USA ankom, forventede øboerne bedre forhold, men mange indså hurtigt, at systemet havde ændret sig, ikke uligheden. Det ville tage årtier, før de fik amerikansk statsborgerskab, og selv i dag kan de stadig ikke stemme ved præsidentvalg. I dag er disse øer kendt som de amerikanske jomfruøer, men den danske arv er der stadig i gadenavne, arkitektur og minder. For mange lokale er salget i 1917 ikke bare en historisk transaktion. Det er en barsk påmindelse om, at i århundredet var det altid andre, der traf beslutningerne. I 1917 solgte Danmark jomfruerne, men befolkningen var aldrig til salg. Følg med for at få den virkelige historie, de aldrig fortalte dig i skolen. Break zum Tonefang. Vi ses næste gang.